Efter succesen på Sten Movie har de to filmselskaber efter lang debat valgt at lave efterfølgeren Sten Movie 2. Jeg har været så heldig at få de to direktører for hver firma herinde i dag, og velkommen til. Tak. Jeg er rigtig glad for at være her i dag. Dag med dig, Thomas. Ja, for Fiskebakker Productions. Ja, det er du. Og dig, Morten. Ja, rund med jer. Ja. Ja, det er godt. Fisk. Ramman Entertainment. Okay, jeg har glædet mig rigtig meget til, at I skulle komme i dag. For I er jo meget presset tid på grund af de nye optagelser. Hvorfor skal vi have en Sten Movie 2? Det er jo vigtigt, at man sørger for at være innovativ i nudagens samfund, at vi ikke bare står stille og holder stille i lyskrydset, men rent faktisk kører, når der er grønt. Og jeg snakker over det her. Ej, selvfølgelig er vi nødt til at holde pauser, hvor vi lige tænker over det, så der kommer et godt, velovervejet produkt ud af det. Ja, altså resultatet skal helst give plus, som man siger. Grønt. Ja. Kan I afsløre noget for filmen? Nej, det kan det vil vi udelukke her fra starten af, fordi det så ryger spændingen jo. Ja. En mulig trailer, eller måske. En mulig trailer? Det kan jeg godt støtte dig. Det kan du godt. Men vi tænker innovativt. Ja. Jeg har hørt, at jeg senere for den nye film her skulle have mange erotiske scener. Altså, erotik, det er jo et vidt begreb, kan man sige. Jeg ser dem bestemt ikke erotiske. Jeg ser dem som noget, vi tit har i nudagens samfund. Og det er jo, man er nødt til at være med på beatet, som man siger. Er det fordi, I ikke tror, at filmen selv er godt nok? Jo, men det er jo forskelligt fra syn til syn. Vi ser det her erotik som kunst, andre ser det som seksuelt. Det er helt klart forskellen. Ja, for jeg har været inde i en økonomisk krise. Jeg har også været ramt af finanskrisen. Det kan jeg godt. Det har vi ikke. Altså jo, kun på plus. Altså mens alle andre er gået ned, så er vi gået op. Helt klart. Pengene er rullet ind på kontorerne, og det har givet os et massivt budget til at lave den her film. Det er helt klart. Når folk bliver ked af det, så går de jo ind og ser Sten Movie, og så kommer der jo penge i kassen til os. Ja. Jeg har jo et citat fra Ekstrabladet, hvor der står, at I har brugt polske bønder rundt fra Cancun-farme til at spille jeres skuespillere for jer. Nej, det er ikke korrekt. Er det falsk? Korrekt. Det er falsk. Ja, det kan vi godt få afklaret her nu. Det er direkte forkert. Det har vi bestemt ikke gjort. Det har I ikke gjort. Nej, det slår I. Ja, det er et stort kryds over. Ikke Cancun-farm. Nej. Der er et kæmpe interview med en polak, som er blevet snydt for en masse penge. For optagelsen på Sten Movie. Det er jo polakker. Ja. Det er jo overhovedet hvor ikke. han spiller, så vidt jeg ved, ham der stjæler jeres sten. Det er ikke rigtigt. Det er, han har bare fået nok penge i lommen. Altså han har lige fået en 20 under bordet. I har, jeg har hørt, der har været masser af konflikter imellem jer to. Masser af stenslag på ruderne, man kan sige. Der har været en knuste brilleglas på dig. Nej, det er vores forhold, der kørt udelukkende glæder op hinanden, ligesom i Fiskebakker og Ramman Entertainment medarbejderne. Vi arbejder godt sammen, og det har vi gjort, siden vi startede på Sten Movie, og det vil vi helt klart gøre igen. Der er eneste problem, der var der i sommer, det var noget skat, Morten var ude at jagte, men det er glemt. Men der er kun kærlighed. Ja, det er det. Så vil jeg sige mange tak for det meget korte interview, som jeg får med jer. Jeg vil bringe alt muligt held og lykke på en ny film. Jo, tak. Glad for, at I kunne komme. Det var interviewet med de to direktører. Tak.